Hvad? Ja, det kan også være, at han har taget med, men det, nej, jeg tror, han er ved at gøre klar til at gå på skylder. Se, hvordan han bliver brugt. Ja, det så du da nede ved Levet. Han er der så, de står med hatte på. Ja, ja, men hun var aldrig efter mig den dag, sådan. Så vi var her sidst. Hun kunne overhovedet ikke forstå, hvorfor vi...